får det. Har du set Drengen og Jernkæmpen? Hej. Ja, og min mor græd. Der viser den. Hun sagde, at den var så sød, at hun kom til at græde. Er det ikke underligt? Hun græder, når noget er for sødt. Har du set den? Jeg synes, den her historie er så sjov at fortælle. Sådan her starter den. Min mor og jeg tog i botanisk have på hendes fødselsdag. En botanisk have er en have fyldt med masser af forskellige blomster og planter, der duftede helt utroligt godt. Vi tog i botanisk have i København. Der var træer og store områder med planter, der vokser her. Den første blomst, som min mor og jeg så, var en marguerit. De var lyserøde med gul i midten, og de duftede så dejligt. Mens vi gik gennem haven, så vi margaritter i mange forskellige farver. Okay, jeg er ret god til det her spil. Jeg vil rigtig gerne spille med dig. Jeg tror, at det er din tur efter det her. Du spiller super godt. Jeg vælger her. Jeg tror, at du har overtaget. Nu er det min tur til at foretage et træk. Jeg synes, at du spiller rigtig godt. Tid til at foretage mit træk. Wow, du er god til det her. Du vinder. Det var sjovt. Jeg kunne rigtig godt lide det spil. Skal vi tage et spil til? Så bliver det din tur bagefter. Det var et godt træk. Jeg er i tvivl om, hvad jeg skal gøre. Måske sådan her. Jeg tror, at det var et rigtig godt træk. Det er min tur. Fremragende træk. Er du sikker på det? Nu er det min tur til at foretage et træk. Jeg vandt. Det var et rigtig godt spil. Skal vi ikke spille en gang til? Dette er en scrapbog over alle mine kæledyr. Jeg elsker mine dyrevenner. Har du nogle kæledyr? Det her er min hund, Daisy. Hun er en gul labrador. Man skal tage sig godt af sine hunde, for at de kan holde sig sunde og raske. Jeg har en guldfisk som den her. Den hedder Goldie. I skolen lærer vi om vigtige steder i verden. Det her er mine yndlingssteder, som vi har snakket om. Jeg har set Big Ben på film. En dag vil jeg gerne besøge Colosseum. Jeg har set billeder af Akropolis i bøger om det gamle Grækenland.